Jeg har lavet sådan en lille film. God fornøjelse. L'écharpe en laine et les faubourgs doucement défilent. Il y a dans le flou des yeux qui traînent sur des passants presque immobiles. Je prends la ville à contresens quand elle fourmille et qu'elle danse. Il faut des... Godmorgen. Er det afskedsscenen? Bliver det hårdt? Ja. Rendez-vous, les âmes lentes qui circulent sur les trottoirs en funambule. J'attrape au vol les odeurs floues, la douce humeur des rendez-vous, les divagantes qui circulent sur les terrasses en funambule. Prochain arrêt, la patte d'oie, toute la place est dans le froid. Et quand il pleut jusqu'à nos yeux, on n'a pas l'air si mal. Velkommen til CMO's jubilæumstur. Qui se parfument à l'eau des ronds, ils vont manger conciliabule, menu chichi et particules. Moi je préfère les odeurs floues, la douce humeur des rendez-vous, les âmes lentes qui circulent sur les trottoirs en funambule. J'attrape au vol les odeurs floues, la douce humeur des rendez-vous, les divagantes qui circulent sur les terrasses en funambule. Bientôt le café des artistes où je ne suis jamais. En lang bustur. Velkommen til CMO jubilæumstur. Adorable, la promenade Henri Martin. Moi je préfère les odeurs floues. Det er hårdt, men også godt. Altså, der er jo blevet kørt en masse kilometer og brændt en masse energi af, og der er også blevet snakket utrolig meget og konkurreret en masse sådan for sjov blandt alle mulige folk, nye og gamle. Qui circulent sur les terrasses en funambule. Jubilæumstur. Det er, når vi skal være ude og blære os og køre op af... Ja, det er det jo, Mikkel. Mange gange 2-3 gange, og have ondt i benene og alting. Ja. Det bliver godt. Du kommer med en weekend med det. Jeg skal op om 2 tirsdag, og vi så skal hive ham op. Rulleski tirsdag. Il y a des loups qui dorment sur des coussins blancs, des murs colorés, des toits ouvrants, des trèfles lilas, des tapis volants. J'ai vu un Canadair qui flottait, le ventre à l'air. Dans les plaines, j'ai bien failli tomber. J'ai vu Bliver det godt? Solen skinner, og der er vinmarker til højre. Og Hvad hedder vinmarker på fransk? det ved jeg sgu ikke. Ved du det? Nå, det hedder bare vinmarker på dansk. Ja. Men mere behøver du ikke at vide. Det smager sikkert godt. Jeg må se, om jeg kan finde et par gode flasker til dig at tage med hjem. Sådan. sur le dos d'une licorne. J'ai traversé les champs de jasmin, les eaux glacées, les fonds bleus marins, les fleuves salés. J'ai vu un Canadair qui flottait, le ventre à l'air.
Goddag, herre formand. Er forholdet tilfredsstillende? Ja, det er fint. Ja. Hvad siger de om sightseeing? Der er smalle gader. Det er jo en fjerdedel op ad Mont Ventoux. Ja. Nej, det går pisse godt. Det er mega fedt. Ja. Totalt meget overskud. Hvad hører du i ørerne? Det er, jeg får selskab af Depeche Mode. Er det Depeche Mode? Det er kraftedeme snyd. Jeg hører live-koncert fra København 2009. De nogle nørting, er der sådan noget, der sidder og taler til dig? 4 kilometer tilbage. Har vi gode ben? Toppen. Har vi gode ben? Det går an. Gode og trætte. Ja. Skal vi have 2 ture mere? Niks. Snakker vi om over 0. Godt så. Lidt bedre ben og lidt lavere vægt og lidt lavere gear, så har det været rigtig godt. Nej, hvor nu. Nej. Er du frisk? Ja. Kan du lide det? Ja. En af dem, der tog træerne forleden dag. Det er rigtigt, ja. Hvordan var det? Fantastisk. Fantastisk. Super oplevelse. Kunne du have taget 3 mere? Nej, det kunne jeg ikke. Nå, hvorfor? Jeg synes, det sad en lille smule i stængen. Var du træt? Ja. Nu må jeg kende. Ja. Dehors il pleut comme vache qui glisse. Pour y voir clair, mes yeux se plissent. Les gens sont flous, ça me fout le cafard. Et je déteste ce froid de canard. Savner du kæresten? Ja. Er det en kæreste, eller er det en mand? En kæreste. Det er en kæreste. Hvor længe er I kendt hinanden? Ja, der er rigtig langt op. Skønt. Der er alt for langt op. Der er dejligt langt op. Og der er koldt på toppen. Une peau de vache. Nå, cykling, grand old man, hvad siger du til det? Ja, det går fint det her. Dejlig tur. Hvad er det for nogle mennesker, du kommer afsted med i dag? Det er noget CMO, forskellige aldersgrupper. Det er lige nogen fra Hirtshals til ned til grænsen. Ja. Så det går fint. Dans la peau d'un bovidé, je me serais plutôt vu en zébu. Permettez-moi de ruminer. Je suis une vache. J'en ai la peau Disney marmot. Une peau de vache. Une vache à lait quand ça leur plaît. Det var ret bjerg. Under 5%, det er rart. Quand mes poussins me volent dans les plumes, j'avoue que ça me donne la chair de poule. Si par malheur je... Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg synes ikke rigtigt, at de andre kan følge med. I hvert fald ikke nedad. Sabots dans leur derrière de petits veaux, mais en façade je ravale et je refais ma queue de cheval. Je suis une vache. J'en ai la peau d'Islay marmot. Det hedder We. Peau de vache. Une vache à lait. Og hvad med kærestesavnet? Hvordan er det? Nå ja, kom det. Det klarer vi med sms'er. Nå, det var godt. Ja. Jeg skal lige huske. Var det godt for dig? Var det godt for dig? Velkommen til CMO Jubilæumstur. CMO. CMO. Ouais. Jubilæum. Under jubilæum. Tur. Ouais. Ouais. Og på madame. Hey, på madame.
Hvor er vi henne? Vi er tæt på toppen. Det går opad, det er optur. Me remercieront plus tard et je serai fier de mes tétards. Je suis une vache. Hvad er tilfreds med forholdene? Det er film, så du må gerne sige det. Okay, jeg må gerne sige det. Det er ikke lige Er du tilfreds med forholdene? tilfreds med forholdene, ja. Du blev bjergrytter i dag. Hvad var der foregik på det bjerg der? Jeg tænkte, da der manglede 2,5 kilometer, så tænkte jeg, nu skal du lige se, hvad du kan på et bjerg. Og så kørte det. Og så jeg meget at sige. Så Jan, nu til? Hvor længe stod du og ventede? Det er simpelthen. Jubilæumtur. Hvad sker der? Det vil jeg helst ikke udtale mig. Hvad er nyt i dit liv, Carsten? Er du fået beredet dit liv? Kom med, Carsten, kom med. Jeg har jo ikke styr på det endnu. Det går da fint. Hvad er det, du sidder og piller ved? Og kører også med begge fingre ind over. Fået beredet dit liv, så super. Nå, men Carsten er på Quizmet for første gang i sit liv i dag. Og har fået omkring 2700 vinder indtil videre. En lille mis. Misse. Du var kommet på kurophold. Så. Det fejler ikke en skide, det er bare 6 meter for langt. De sidste 6 meter går det godt nok galt. Det er vel rigtig bjerg. Det er bare sådan lidt vigtigt. Er du slidt? Ja, det er jo. Var det en god oplevelse? Ja, fedt. Jeg synes simpelthen, det er sejt. Jeg synes, det er super sejt. Det er den fedeste oplevelse. Det er super sejt. Motivo. Jubile. Altu. Det er en god uge. Ja, jeg har en rigtig god uge. Ja. Hvad har været den bedste oplevelse? Jamen, det har nok været den dag, hvor vi var med Sten rundt på, jeg tror det var 5 bjergtoppe. Det vi kørte 108 kilometer på fuld knald og 2200 højdemeter, tror jeg nok, at Erik Olsen han kunne se på sin computer, men det var helt vildt sejt. Ja. Det var det. Var det en flot tur? Det var en flot tur, og den var altså sådan set mere krævende end at køre på Mont Ventoux. Ja. Plus belle ou amère, la plus sensuelle. Quel plaisir, quel bonheur de se retrouver dans ton cœur. Une musique enivrante, nourriture abondante, une lumière absorbante pour une soirée charmante. Un baiser futile, une caresse subtile, c'est une méthode habile, sans parole inutile. Choisis que tu sois plus romantique, ou Caroline la plus maligne. Quel plaisir, petit paradis, de se retrouver dans ton lit. Choisis que tu sois plus romantique, ou Caroline la plus maligne. Quel plaisir, petit paradis, de se retrouver dans ton lit. Dessous coquin, déhanchement des reins. Har vi været på Ventoux i dag? Vi har været på Ventoux i dag. Var det godt op på Ventoux? Det var dejligt. Det var godt. Jeg tror, det er nok at køre op ad bjerget 3 gange. Altså. Det er jo sådan en skør ting at gøre, og det er altid sjovt at gennemføre ting, der er skøre. Où sort, je ne veux que ton bien. Malo que tu sois. De 2 vinder, det bliver Tal og Niels. Quel plaisir enfantin de se retrouver dans ton bain. Malo que tu sois la plus sado ou églantine la plus câline. Quel plaisir enfantin de se retrouver dans ton bain. Malo, Malo, Malo. Film det her.
Kære søde CMO-arrangører, tusind tak for en rigtig, rigtig fed tur. Tak fordi I har givet at lave det her. Og tak fordi I har fundet så mange søde mennesker at tage med. Det har været en rigtig, rigtig fed oplevelse og en pisseskæg. Jeg forestiller mig, at der er nogen, der får lyst til at gøre det her igen. Jeg håber, at der er nogen, der gider at arrangere en anden gang. Tak! Hvordan er det, man skal gøre? Man skal bare tage fat, eller bare man skal bare age. Okay, det skal bare age. Men så kan du ikke mærke, om den er... Det kan du heller ikke alligevel. Jeg har jo en pude i røven. Det er jo det, du har. Ja, men den er godt nok hård. Sig fint. Det er fredag. Der er faktisk over et døgn til, du skal sammen med Kina. Ja, det er dejligt. Hvordan er det? Jamen, arrangementskomiteen har jo gjort et fremragende stykke arbejde. Altså, det kunne et professionelt bureau ikke have gjort bedre. Je suis à bout de souffle, je suis pas bébelle, mon dos sur lequel. God tur, hej. Plus qu'à moitié, y arriver pour décoller.